EU og Danmark. I EU vedtog man den 30.01.2012 en finanspagt med henblik på at gavne økonomien på EU-plan. Jeg ønsker at undersøge indholdet og konsekvenserne af denne pagt. Hvordan kan det være, at man i EU har vedtaget en finanspagt, og hvad er effekten af denne i de forskellige EU-lande? Man har altså indført en budgetregel, som går ud på, at deltagerlandene ikke må bruge flere offentlige midler, end landene opkræver i skatter og afgifter. Det er en mellemstatlig traktat, og der er tvungen deltagelse for eurolandene og valgfri for ikke-eurolandene. Den lyder på, at landene må have et årligt løbende budgetunderskud på højst 3% af BNP, en statsgæld på højst 60% og det strukturelle konjunkturrensende underskud på højst 0,5% af BNP. Og hvis pagten ikke overholdes, kan det indbringes for EU-domstolen, og landet kan idømmes en bøde på 0,1% af BNP, hvilket i Danmark altså vil svare til ca. 1,5 milliarder kroner. Hvorfor indgå en sådan pagt, og hvordan gavner pagten EU? Jo, pagten skulle sørge for en stærkere økonomisk styring, som er nødvendig for at sikre stabilitet, vækst samt solidaritet og ansvarlighed i den økonomiske politik, og her især i eurolandene. Peter Nedergaard, professor i statskundskab på KU, siger, at meningen med finanspagten er, at den skal føre landene mere helskindet gennem krisen, og hermed undgå en stor gæld. Inden for føderalismen lægges der vægt på, at medlemsstaterne skal spille en selvstændig rolle, men at delstaterne tilsammen skal danne en fælles stat med nogle fælles tiltag og lovgivninger. Kun hvad der ikke kan klares lokalt, skal op på et højere niveau. Og det er altså det, de kalder nærhedsprincippet. Fordi vi oplever nemlig flere og flere fælles tiltag i EU. Blandt andet skabelsen af et indre marked for varer, tjenesteydelser og kapital, den fælles mønt, euroen, og skabelsen af traktaten, som bygger på rettigheder og udenrigs samt sikkerhedspolitik. Og herover er transport, energi og klimapolitik blevet fælles anliggender. Man kan sige, at finanspagten er et resultat af tidligere indgåede aftaler, her blandt andet euroen, for ligesom at stabilisere ubalancen i denne. Og derfor kan man nævne neofunktionalismen og spillover-mekanismen, fordi at det ligesom er et resultat af andre ting. Intergovernmentalismen siger, at integrationen kun finder sted, hvis medlemsstaterne har en interesse heri. At man altså har et valg, og der bliver lagt vægt på at forsvare egne økonomiske interesser. Der kan man så også sige, at eurolandene er tvunget til at deltage, fordi at de ligesom allerede er indgået, har sagt ja til euroen, og de mener, det er nødvendigt for dem at deltage, men dem, der ikke er en del af euroen, de kan selv bestemme, om det er noget, de vil deltage i. Hvilke konsekvenser medfører pagten? Jo, Hardy Hansen og Henrik Lund siger i den kritiske debat, at man bliver tvunget til at føre en stram politik, og at den begrænser mulighederne for at føre en ekspansiv finanspolitik i krisetider. Og de mener, at der er to negative ting ved pagten, som at den kan resultere i stigende arbejdsløshed grundet den stramme politik, samt at den vil tvinge staterne til at have et underskud. Det passer ikke. Samt ved et underskud tvinge staterne i EU til besvarelser på offentlige udgifter, og hermed velfærdsstaten. Og en anden ting er, at pagten vil tvinge medlemslandene til at have underskud i tilfælde af økonomisk krise. Så de mener altså, at pagten vil have en del negative konsekvenser, forværre kriser, arbejdsløsheden, øge fattigdom og forringe velfærdsudviklingen. Tilhængere af finanspagten,
de siger, at det er godt med at have en kontrol over landenes gæld, for at overvinde denne her gældskrise. Men der er også bare nogen, der mener, at pagten den ikke løser den eurobalance, som er mellem Syd- og Nordeuropa, som nationernes tidligere valuta egentlig udjævnede. Den her udligningsmekanisme forsvandt ved indførelsen af den fælles valuta, euroen, som faktisk er trukket op i værdi, blandt andet på grund af Tysklands økonomiske styrke. Og det gavner jo på ingen måde de Sydeuropa. Det derimod forringer konkurrenceevnen og deres eksport og forværrer arbejdsløsheden. En løsning på det her vil være en solidarisk udligning fra Tyskland. Og det vil også ramme dansk økonomi i form af faldende eksport og stigende ledighed og et statsunderskud, som taler imod de ellers fremførte fordele. Det bliver fremført, at den her pagt er nødvendig for at berolige finansmarkederne og konsekvenserne i form af stigende renter på lån. Så der er altså både fordele og ulemper. Folk snakker for og imod. Finanspagten blev vedtaget for at skabe balance eller overskud i den offentlige budgetstilling. Men pagten har både gode og mindre gode sider, da den er nemmere at overholde i de økonomisk stærke lande. Vi ser stadig en større og større samarbejde inden for EU, hvor finanspagten kun er en af de fælles vedtagelser. Og det er klart, at når man på kryds og tværs af lande skal indgå regler, vil det altid være til mere gavn eller nemmere for nogle lande end for andre.